hedder Sandy. Jeg vil gerne lære jer, hvordan man spritter hænder godt og grundigt. Og bare først skal man spritte hænderne to gange for en sikkerheds skyld. Man vasker sig godt og grundigt med fingrene, så rundt om her med hånden. Og hvis det ikke er godt, jeg må tænde lidt ekstra mere. Bare for en sikkerheds skyld. Så det er godt og grundigt med hænderne, og husk nu, altid sprit hænder, altid. Skal man huske. Hov, Mikkel, du glæder dig at sprit hænder. Husk nu godt og grundigt, Mikkel. Så er de spritter godt og grundigt, og så er der spritter med hænder.